Når man afsætter tid til vejledningsaktiviteter, skal de også gøre en forskel for eleverne. Men undersøgelser viser, at mange elever ikke får nok ud af de vejledningsaktiviteter, de har deltaget i. En vejledningsaktivitet som enkeltstående begivenhed er ikke nok i sig selv for at sikre, at elever bliver klogere på deres uddannelsesvalg. Der skal mere til. Elevernes udbytte bliver større, hvis man ser vejledningsaktiviteterne som en proces, der starter inden selve vejledningsaktiviteten begynder og fortsætter længe efter. I Copenhagen Skills kalder vi processen FUE – før, under og efter. Ved alle vejledningsaktiviteter er det vigtigt, at man understøtter denne proces, så eleverne får størst muligt udbytte af vejledningsaktiviteterne. Før. Her hjælper du eleverne med at komme godt fra start. Sammen lægger I en plan og sætter mål for vejledningsaktiviteten, gerne i grupper. Brug tid på at tale om, hvad er det primære mål med aktiviteten? Hvad skal de lære? Hvad skal de bruge deres nye viden til? Hvad vil de gerne vide mere om? Under. Eleverne følger planen, gerne i grupper, og holder fokus på deres mål. De dokumenterer oplevelser ved hjælp af smartphone eller noterer. Efter. Sammen med eleverne samler I den nye viden, I har fået fra vejledningsaktiviteten. Du hjælper eleverne med at reflektere over dagen og koble det til deres tanker om deres uddannelsesvalg. Tal for eksempel om, hvad overraskede, hvad var som forventet, hvad er vigtigt, fasthold nye perspektiver og erkendelser. Det kan være en stor mundfuld, men Copenhagen Skills er klar til at hjælpe. Se vores materialer og læs mere om, hvordan du understøtter dine elevers uddannelsesvalg på www.copenhagenskills.dk.